Det der, det er Søren Andersen, normalt kendt som en mand med en guitar. Stage left, siger jeg bare. Og det der, det er Jesper Berns, som du nok er stødt på inde i P4's land under JPS eller Takeoff. Men nu er vi ude i virkeligheden på tv, om man så må sige, fordi vi er taget en tur til Sverige. Vi er taget til Nye Ullevi Stadion, et sted, som vi danskere har hjertet helt heroppe. Fordi det var her, vi vandt Europamesterskabet for 31 år siden. Jeg ved godt, der er nogen af jer, der ikke var født på det tidspunkt. Det skal vi heller ikke snakke om, for det handler ikke om fodbold, det her. Nej, men det handler lidt om Danmark på en eller anden mærkelig måde, fordi at, jeg fik en sms fra Jesper Berns for et par dage siden. Vil du med op og møde Lars Ulrik fra Metallica og lave et dybdegående interview om den nye scene og den nye plade? Jeg skal lige tænke, ja. Så hurtigt er han at overtale. Og det bliver jo altså, nu, så du får til at lyde som to arkitektstuderende skal ind og se på, hvordan de konstruerer scenen. Det bliver ikke sådan, men Lars kommer til at vise rundt derinde. Og de er jo opfinderne af det, der hedder Snake Pit, som jeg tror alle, der går til rockkoncerter, kender. Lille bitte område, men står helt mag sammen. Jeg tror, de starter med at være 4 derinde, eller 64, eller noget af den stil. Nu er det blevet meget større, meget mere imponerende. I kommer til at se noget, I ikke har set nogen som helst andre steder. Og så kommer vi til at snakke musik også, som du sagde. Vi skal lige høre lidt om den nye plade, og jeg har nogle spørgsmål sådan rent teknisk til, hvordan sådan en scene er sat op. Ikke mekanisk, men lydmæssigt, og hvad fanden har de gang i? Det skal jeg da vide. I kan mærke det. Søren er nørden. Jeg er ham, der driver det fremad. Men prøv at høre, vi har også to professionelle interviewer. De sidder inde på stadion sammen med Lars Ulrik lige nu, så lad os stille om til Søren og Jesper derinde. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal beskrive det her sted. At det her lokale er jo ikke et lokale. Det er ikke jeres opvarmningsrum. Det er ikke rigtigt. Det er det ikke, nej. Det er, det er en del af vores VIP-packages. Her kan du komme ind og hænge ud og tage billeder i den elektriske stol der, og tage billeder op med backdrops der med de forskellige albumcover, og stå og rode lidt i vores dressing room cases. Selve det der med det her cirkus, som du rykker afsted. Altså, det er helt bestemt et cirkus, et kæmpe cirkus, ja. Bliver det ikke bare større og større også? Jeg tænker, altså i gamle dage, der tog vikingerne afsted, så pakkede de hele, landsbyen ned, og så sejlede de afsted, og så slog de ihjel, og så stjal de alt muligt. Det er jo ikke det, I gør, skal vi lige understrege det sammen. Nej, det gør vi jo ikke. Og så alle mulige åndssvage kommentarer tilbage på det, men altså, det bliver ofte større, men det bliver ikke kun større, fordi Vi elsker også at spille mindre. Og, altså, vi kører rundt gennem enten arenas, eller stadioner, eller festivaler. Så sidste år i København spillede Copenhagen. Fed festival. Og så før det spillede vi ind i parken, stadion, og så før det spillede vi ude i den nye arena. Men det vigtigste for os er, at hver gang vi spiller et sted, at vi spiller et andet sted, end hvor vi var sidste gang. Men indimellem spiller vi også mindre steder af sådan et underplay, som det hedder på engelsk, og befinder os lige så godt i et teater eller en stor klub, hvor det bliver sådan det helt store svedegilde eller whatever. Så altså... Hot room. Et svedegilde, ja. Jeg var lige ude og kigge, da vi kom, ikke? Jeg kunne lige tænke på Dave Grohl, da han står på Wembley første gang. How the fuck does this band get this big? Can you tell me that? Når du sådan lige står ind og kigger midt i cirkuset, kan du godt få sådan en, what the fuck? Altså, det er hele tiden. Faktisk mere og mere nu. De første år, når du starter, så er det helt fuldstændig uvirkelig, og altså, du kan slet ikke connecte det. Så selvfølgelig, vi var mere den klassiske, den første plade, og så den anden plade var solgt dobbelt så meget som den første plade, og den tredje solgt mere. Så var det mere den klassiske a step at a time. Men i mange af de år stod man også med åben mund og polyper, og stod der og sagde, what the fuck? Så er der måske lige nogle år, hvor man så bliver lidt vant til det, og så senere hen kommer det så igen, hvor man begynder måske at komme tættere på slutningen end på begyndelsen, hvor man så begynder at forstå, at man er ikke, you're not gonna live forever og alt det der. Og så begynder det der med, holy shit, prøv lige at se, og stadig, og,
og folk kommer, ja. Og folk ligesom leger med på det her niveau. Ja. Så jeg var her i går og sad nede i øveren et par timer i går aftes, og gik en tur derude rundt med min søn og min kone. Og det er stadigvæk, altså det der holy shit, sindssygt. 41 år ja. Ind i den her experience, er det stadig connector og med så mange fans og musikelskere over hele verden. Det er fuldstændig fucking utroligt. Men Lars, hvis vi nu lige tager fat i den der, som du selv påpeger her, det der med at have den der karriere, som I har, et forløb, hvor man bliver overrasket over sig selv, så bliver man sådan lidt for, ja, okay, det, sådan er det jo. Og så har I udsendt den her plade, 72 Seasons, som jo så også er turen I på, som jo handler om, I jo selv beskrevet det som de 18 år, hvor man bliver formet som menneske. Ja, de første 18 år, ja. Ja. Er det så også erkendelsen af, at det er den koncert, I vil lave, altså gå tilbage og få fat i de ting, som I havde i begyndelsen af jeres karriere, det der formede jer? Altså, det er en del af det. Ja. Jeg tror ikke, det er ikke det hele. Ja. Altså, vi har jo altid været glade for og stolte over at spille ting og numre fra hele karrieren. Men altså, vi er i øjeblikket specielt glade og stolte over at den måde, vi har aged. Altså, vi render ikke rundt i stramme jeans, der er lige lidt for små. Og, det er meget baggy, det er meget og læderjakker, som vi passede i for 10 år siden og alt det der, og prøver at ligesom bilde alle fansene ind, at vi stadig er i 30'erne eller 40'erne. Så vi er, vi er meget altså, transparent og altså, åbne over for altså, det, Kirk Hammett. Han er allerede over den linje, der står 60. Jeg står og banker på, specielt efter Stranger Things ja. Og så videre sidste år. Og så mange nye fans og yngre fans, der er kommet ind. Altså nogle gange griner vi lidt sådan, tror I, de ved? Tror I, alle de her 15-årige ved, at vi banker på 60'erne? Men Lars, hvad er hemmeligheden til det? Altså forstået på den måde, altså taget betragtning af det sidste, og han er jo stadigvæk ny i gruppen, skal vi lige huske. Han har været med i 20 år, ikke? Helt fucking ny, Men alle andre har været med før, og den nye er stadig 20 år. Altså, han kører stadigvæk den lille limo, fordi sådan skal det være. Nej, men altså han siger stadigvæk, indimellem når vi sidder og snakker, så siger han, bla bla bla, you guys. Så siger what do you mean you guys? It's us! Og han siger stadig, you know, bla bla bla, you're a band. It's like, okay, motherfucker, you're in the band. Men hvad er hemmeligheden? Hvorfor? Hemmeligheden er måske ikke at svare på det spørgsmål. Ja. Hemmeligheden er, at hvis du går, bliver, så kigger for specifikt og prøver at gå for dybt ned i det rabbit hole, at måske er der et svar, som vi ikke har lyst til at komme til overfladen. Nej, men du behøver ikke at dele det med alle. Nej, men altså, hemmeligheden er i hvert fald en spilleglæde. Ja. Og hemmeligheden er, at når det virkelig kommer til stykket, og det har jeg hørt mig selv sige et par år nu, hemmeligheden er, at vi vil hellere være Metallica, end ikke at være Metallica. Det her show, som I er ude med nu, det er jo specielt på den måde, I spiller to koncerter det samme sted. Der er en dag i midten. Vi skal snakke om, hvorfor der er det. Men vi skal også lige høre, hvorfor er der to forskellige sets? Der er to forskellige opvarmningsbands, eller grupper af bands, der spiller før I går på scenen. Hvorfor det her? Altså, ideen kommer fra en promoterven, som bandet har. I USA han, har en 6-8 festivaler, Aftershock, Louder Than Life og nogle andre. Og vi fik et tilbud i 20. om at spille om fredagen, om søndagen, og så var der en anden headliner om lørdagen. Og så ideen var så, at vi skulle spille to forskellige sæt. Det var helt skåret ud i pap, at det skulle være 100%. Det var simpelthen, do you want to do this? Here's an offer. Og så sad vi og tænkte over det, så sagde, det lød helt skørt. Så det var vi med på. Så kom corona, og så kom lockdown, og så kom alle de forfærdelige år. Så endte vi med at spille to eller tre af festivalerne igen sidste år, og synes ideen var så fed at spille de to forskellige sæt. Og på det tidspunkt var det så blevet til, at vi spillede 100% forskellige numre. No repeats, som vi siger. Ja. Og så tænkte vi tager den idé og går ud og spiller vores egne shows i 23 og 24. Og så tog vi den selvfølgelig lidt længere, og
Så nu det der med de forskellige opvarmningsbands, og altså det går helt ned til det musik, der bliver spillet inde i stadion, før vi er på. Altså det no repeats. Det eneste der, der kører igen fra de to shows, er The Ecstasy of Gold, som er vores intro. Og vi sad faktisk og diskuterede, om vi også skulle lave det, vi skulle tage et andet Morricone-nummer, eller whatever. Og så kom vi til beslutningen, at ligesom når du går i teater, og så de blinker med lyset tre gange eller et eller andet. Altså det Ecstasy of Gold, det er faktisk vores nu begynder show. Så tænkte vi, det var bedre at lade det være. Men bortset fra det, er alt 100% forskelligt fra de to forskellige aftener og koncerter. Og ideen er jo simpelthen at give fansene en ny experience. Og, og hver gang vi har en mulighed for at præsentere noget, eller sætte os selv i en situation, hvor vi 100% ikke ender i autopilot, så hopper vi altid ned på den. Og den her situation er så langt fra autopilot, som det overhovedet kan komme, fordi vi sidder, som jeg sagde, jeg var inde i går og øvede i 2 timer, og vi skal lave soundcheck og alt muligt lort i dag og øve. Men den der, en ting er at gøre det for fansen, en anden ting er selvfølgelig også at gøre for jer selv. I udfordrer også jer selv. Og så er det jo så den der pausedag i midten. Og nu er det ikke, fordi vi skal snakke det der 60 år igen. Der er ikke noget med det at gøre. Jeg bruger ordet recovery. Oh, you have a day off in the middle of your show. That's not a day off, that's a recovery day. Men altså, vi spiller jo ikke... vi har ikke spillet... Back to back i 7-8 år nu. Ja. Altså, vi plejer jo at spille 4 eller 5 i træk, og så... Op til 15 år siden kunne vi spille fredag, lørdag, søndag, en hel weekend. Og så vi spillede 2 in a row, som man siger på engelsk, som vi kaldte det. Ja. Helt op til 15. Men siden det, jeg tror sidste gang, vi spillede back-to-back, var i 15, så 8 år siden. Ja. Det gør Springsteen jo heller ikke. Nej, det er også et spørgsmål om, I står jo også, altså når I skal ind på scenen, er der jo også et helt, altså det er jo ikke sådan, I møder op et kvarter før, og så går I på scenen. Hvornår er du på stadion på sådan et show? Jeg er nede omkring 5 timer før. Og hvad foregår der så? Jeg laver nogle meet and greets og siger hello til nogle venner og så videre. Og de sidste 2 timer før vi går på, er det rutine. Der er det, jeg spiser cirka 2 timer før. Og så den sidste halvanden time er det massage og at blive strukket. Ja, bliver strukket. Homejoy, 4 forskellige retninger af 4 heste. Og så varme op og få massage. Og så har jeg en Peloton bike, som jeg kører en 20-25 minutter og virkelig får blodomløbet og energien i gang, og så den sidste halve time, inden vi på, spiller vi. Vi har et øvelokale nedenunder, hvor vi er nede, og hvis vi så skal spille nogle numre, som vi ikke spillede sidste weekend, eller whatever, eller... Guest appearance, hvis der kommer ind op. Alt muligt, alt det der. Så vi kører omkring en halv time. Så når vi kommer op på scenen og spiller det første nummer, har vi alle sammen spillet en halv time, cirka. Fedt. Og godt sådan... Amped. Vi, og både kører. Ja. Se, det er ikke så forskelligt for det, der skete i 92 med landsholdet. Det er nogenlunde det samme. Der er også opvarmning på der. Nej, det er de vandt her. De vandt her. EM 92, du sådan. Ulevi. Selvfølgelig er det jo lidt anderledes. Altså, for 20 år siden, der var det, okay, tager lige en anden t-shirt på og så videre. Men altså, det er overhovedet ikke mere. Og altså, alle de der dage med at sidde og drikke til klokken... Der er solopgangen og så videre, det er te. Jeg må godt løfte op. Det er urte-te, det her. Ja, altså, det er... desværre. Ja. Desværre. Men altså, det er okay. Og jeg er faktisk... vi undskylder bare for skæg, men altså, jeg har det bedre, end jeg har haft i årevis. Jeg er... kilomæssigt er jeg omkring 10 kilo lettere, end jeg var under the pandemic. Og jeg har det godt, jeg føler i god form, og jeg er ikke gået på vandvognen eller noget, men jeg
kan godt lide at være sådan, det sundeste, jeg har været i, og føler mig stadigvæk i rigtig god form. Så alt det der med, at jeg bliver 60, altså det er jo bare, okay, det er jo nogle tal, der står på i pas eller et eller andet. Jeg føler stadig, at vi har alle de bedste år foran os, og de bedste plader foran os, og, ligesom, og på et eller andet tidspunkt måske bliver vi professionelle, eller gør det her fulltime. Så bliver det jeres dagjob. Altså, ja, det er det, vi kører mod. Det er, det her kan blive dagjob. Men prøv at høre, Lars, vi har jo også en aftale om, at vi skal ned og kigge ned i... meget gerne. Hvor du viser os lidt rundt, og vi ser lidt hemmeligheder, fordi der er jo præcis et år til, at Metallica står i København. Og der er pause i midten, skal jeg sige. Og det er der en årsag til. Også om et år. Men vi skal lige ned og vise nogle af hemmelighederne, og så vise lidt frem af, hvad der kommer til at ske. Skal vi ikke gøre det? Og må jeg kaste nørdespørgsmål dernede? Selvfølgelig. Ja, der kommer nørdespørgsmål for Søren. Altså, lad os komme... Vi griber kameraen, og så går vi ned. Selvfølgelig. Jeg har sagt i hver hjørne, men der er jo ikke et hjørne. Ja. Men fortæl lige, fordi folk, som er fan af Metallica, folk, der ved noget om Metallica, de kender Snake Pit. Det er ligesom jeres opfindelse. Ja, det er ligesom, det har været, ja. Det her Snake Pitten? Står vi i Snake Pitten? Det er Snake Pitten. Der er plads til 1200 herinde. Og der er, altså, der er virkelig gang i den. Der er hammer på herinde, når alle 1200 står herinde. Så det er virkelig, der er godt proppet til, og det er rigtig fedt. Og Snake Pitten har været et begreb faktisk siden The Black Album, hvor det var første gang, vi spillede i begyndelsen af 90'erne, hvor vi spillede i midten, og så havde en lille Snake Pit, jeg tror, den var måske plads til 30, måske 40. Ideen kom fra, at på det tidspunkt, hvis du var skulle ind på en restaurant, og så the best seat in the house i en restaurant i slutningen af 80'erne, begyndelsen af 90'erne, var ikke over i hjørnet, det var ude i køkkenet. Ja. Det var ude i køkkenet. Dem, der virkelig altså i de fornemmeste og de bedste og de mest progressive restauranter, der var det bedste sæde ude i køkkenet. Du kunne stå og du sidde og se dem lave mad. Ja. Så tænkte vi, at hvis du kom op og sad med på scenen, så var det ligesom the best seat in the house. Og så voksede Snake Pitten ud af det over de sidste 30 år, og nu er der plads til 1200 herinde. Fuck. Men jeg tænkte på, fordi der er en ting, som I gør. I gør rigtig mange ting i forbindelse med jeres koncerter her. Der er charity, der er rullet ind i det. I bruger penge på at give sundheds- og sygeforsikring til mange forskellige mennesker. Men I gør for eksempel også det, I sælger billige billetter, hvis man er under 16. Ja. Er det sådan lidt en tip med kappen tilbage til dengang, du gik i KB-hallen og var 9 år gammel, og tænkte, vi skal også være med til at starte nu? Det er lidt let, men altså, det er jo, altså, vi prøver at... Altså, vi prøver bare at relatere og komme tættere på så mange folk, vi kan, og give dem en mulighed. Selvfølgelig, der er mange yngre, som vi snakkede om før, som er kommet ind de sidste par år efter Stranger Things og så videre. Og altså, det vil en billet koster måske anderledes for en 15-årig, end for en 25-årig eller en 35-årig og så videre. Så vi prøver at give så mange forskellige muligheder, så mange forskellige niveauer af priser og oplevelser. Og hvis I står inde i Snake Pitten eller være på the floor her, på banen, altså hvis I sidder op i sæderne eller whatever, altså der er, det hele er et forskellige options. Og fordi, undskyld, jeg skal bare komme, de er så tæt, altså kommer der gorillahegn op, eller får folk lov? Du står her. De står lige her. Og hvis man vil rave på James' gummisko, så kan man det. Altså, det er bare... Men du skal ikke opfordre folk til noget. Nej. Altså, det er bare sejt, altså. Hvis man vil rave på James' gummisko. Altså, nej, there's the headline. Let's go. Hvis du vil rave på James Hetfields gummisko, så gør du det. Søren Andersen, men jeg beklager meget. Nej, men 100%. Hvis du vil rave på James' gummisko, så skal du bare stå lige her. Ja, præcis. Og, men altså, det fede er, igen... det fede, og som du også selv ved, altså det der man lige så vel skal vende sig til, det er, at når man spiller på en normal scene, så kan du altid vende ryggen til publikum og til fansene, og du kan spille op mod dine forstærker. Ja. Eller hvis du sidder og spiller trommer, kan du lige sådan dukke dig lidt eller whatever. Ja. Her, der er ikke noget sted at gemme dig. Nej, der er ikke et fucking sted at gemme dig. Så hvis du sidder deroppe, og lige skal trække vejret eller holde en
10 sekunder pause, og den kigger jeg lige den vej. Så er der 1000 her, og ja, kigger jeg lige den anden vej til. Og så sidder der og kigger hernede i snake pitten, ja, og så du er simpelthen i 2 timer, på, er du 110% på. Ja. Og det er både pissefedt og rigtig spændende og rigtig udfordrende, men også lige noget, du skal vente til, fordi der er simpelthen ikke noget, der er ikke en pause. Jeg har noget i næsen. I de 2 timer, ja. Der ligger en kæmpe spøgklat, eller en eller anden bussemand, eller whatever. Der kan vi ikke slutte med det billede, jeg kan sige det, Lars. Det går sådan en vej. Lad os gå tilbage og rave på James' gummisko. Det skal vi heller ikke slutte på. Jeg ser en t-shirt coming up. Ja, ja. Men Lars, den der intro, vi havde omkring det der med, at I har set det hele, I har prøvet det hele. Hvad er det, der driver Metallica i dag? Hvad er det, der gør, at I kommer tilbage her om 3 år og står her igen, eller 2 år, eller hvordan det går? Fordi jeg vil lige sige, jeg vil lige skyde en ting ind. De første 10 år, I eksisterede 10 albums. De sidste 20 år, I eksisterede 6 albums. Så siger jeg ikke mere. Men lad os lige spole fremad. Hvornår er I tilbage, og hvad er det, der driver jer tilbage? Ja, altså, vi har jo obligations op til slutningen af 24 nu, som du sagde før, vi skal spille ind i parken lige nøjagtigt om et år i juni 24, køre op til Mexico City op til slutningen af 24. Forhåbentlig, det må jeg ikke sige til nogen, måske kører vi det her ind i 25. Og der er nogle steder, vi har ikke været i Sydamerika, vi har ikke været i Australien i nogle år, Japan og så videre, så videre, så videre. Men altså, Det er en spilleglæde, og det er en livsglæde, og som jeg sagde før, altså, hvorfor gør vi det? Altså, vi gør det, en stor del af at hellere være Metallica, end ikke at være Metallica, og du kan mærke, at de 50-60.000, der kommer hver aften, at det er specielt selvfølgelig i kølvandet på epidemien og lockdown og alle de svære år og de udfordrende år for alle mennesker. Der er en livsglæde, og folk bare kommer ud og vil være sammen med deres venner og deres altså alle dem, som the same way og så videre. Og du kan virkelig mærke det. Så jeg synes endnu mere end før epidemien, it's great to be alive. Ja. Og være forhyrte. Jamen, det er forhyrte. Jeg kan sige det. Google det. Kan google det. Så er det bare sådan. Lars, tusind tak, fordi du måtte komme. Så hyggeligt. Og besøg dig for, og vi glæder os kæmpe til om et år. Så ses vi så et helt andet sted på dansk jord. Ja. Ja. Vi ses til Kokke. Vi ses i parken, venner. Okay. Cool nok. You can buy the t-shirt, you can buy the CD, but live is what it's about.